Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen og Sandhedens Stemme. Vi har lavet 4 studier, film her om helbredelser, magi og det ukendte, det mystiske og yoga. Jeg håber, du har set de 3 første. Denne her, den er specielt om det mystiske og det ukendte. Så det er den sidste af disse 4 film, at vi har lavet om dette. Nu er det således, at man kan godt stille spørgsmål ved, hvad er magi? Og svaret, det afhænger utrolig meget af spørgerens indstilling og synspunkter. Magi bliver betragtet på mange, mange forskellige måder, alt efter om der er tale om psykologer, læger, historikere, filosofer, eller nogen, der har med det okkulte at gøre, eller om det er en præst, eller om det er en sand kristen. Og der er rigtig mange, der har hver sit bud på, hvad magi er. Nu er det sådan, at jeg vil gerne gå til Bibelen og spørge, hvad siger Bibelen, at magi er? Her i 5. Mosebog, det 18. kapitel, der synes jeg, at vi får et svar på dette spørgsmål. Hold dig, hos dig må der ikke findes nogen, som lader sin søn eller datter at gå gennem ilden, der driver spådomskunst eller trolddom. Og så er det jo faktisk uanset hvilken form for spådom eller trolddom til der er tale om, eller tager varsler eller bruger magi, og der må ingen udtale besværgelser eller spørger dødemaner eller sandhedssiger til råds eller spørger orakler hos de døde. Og det er jo faktisk alt. Både spiritisme, det er helbredelser, det er alt, der kommer ind under her. Alle disse ting er en afskyelighed for Herren, din Gud. Og sådan er det også, at jeg ser på det. Og det håber jeg også, at du gør. Men djævlen, han er så snedig. Han kommer som en gammel slange, den snedige slange. Og det er, kommer ind på utrolig mange måder. Jeg har på de 3 første film fortalt en lille smule om, hvordan yoga og meditation, det kommer ind alle vegne. Og uanset hvor forsigtige vi er, uanset hvor meget vi indpasser på, så kommer det ind over det hele, alle vegne. Og derfor vil jeg igen opfordre dig til altid at tage din bibel, undersøge, hvad der siges i Bibelen om disse ting. Der findes adskillige skrifter om det. Jeg giver dig nogle få her, men hvis du har mulighed for det, og måske har du selv Bibelen på computeren, eller du har en bibelordbog, så kan du nemt finde frem til de forskellige steder, der taler om trolddom og magi osv. Når vi taler om magi og trolddom, så er det af stor vigtighed, at vi husker på, at der er 2 grundlæggende former for magi. Der er den sorte magi, som hovedsageligt er udbredt i de underudviklede lande, og som alle kristne nærer meget stor afsky fra. Men så er der også den hvide magi. Den hører man meget, meget sjældent om. Men den er langt mere udbredt end den sorte magi. Hvid magi findes i modsætning til sort magi hovedsageligt kun i de veludviklede lande og hovedsageligt kun i de kristne trosamfund, hvor hvid magi har langt, langt flere medlemmer og tilhængere end den sorte magi har i Afrika. Den sorte magi er let at genkende, og dens udøvere styres ofte af heksedoktorer og medicinmænd. Den hvide magi styres som regel af forskellige kristne præster, ledere
og andre, som i hos andre i menigheden og i samfundet, hvor de bor og lever, har et rigtig godt omdømme for at være gode, retskaffende og oprigtige mennesker, de er ledere i stor, stor udstrækning for den hvide magi. Jeg vil fortælle dig lidt mere om den hvide magi om et øjeblik, men først vil jeg godt lige sige til dig, at det sker på en så snedig måde, at selv de præster, der udøver hvid magi, ofte ikke selv er klar over, at det er djævlen og ikke Herren Jesus Kristus, de tjener. Nu lad os sige til dig, hvordan du kan kende hvid magi. Hvis du for eksempel tager din bibel og åbner den og ser, hvad der står i 2. Mosebog, det 20. kapitel, vers 11, så står der her, for på 6 dage skabte Herren himlen og jorden, og havet og alt, hvad det rummer, men på den 7. dag hvilede han. Hvid magi leder bort fra Jesus. Og det vil sige, at hvis ikke man har en skabelsesberetning, som den, der er tale om her, og du kan også læse mere om skabelsesberetningen i 1. Mosebog, det første kapitel. Men hvis ikke man har en skabelsesberetning som den her, så er det en skabelsesberetning, der leder bort fra Gud og fra Jesus. Og så er der meget, meget stor mulighed for, at vedkommende udøver hvid magi. Prøv en gang at finde ud af, hvis ikke du allerede er klar over det, hvordan din præst, dit trosamfund, ser på skabelsesberetningen. Prøv en gang at finde ud af det. Hvis det er, at de ikke har en skabelsesberetning, der er 100% i overensstemmelse med den, der er gengivet her i Bibelen, jamen så har du sandsynligvis med en, der har med hvid magi at gøre. Sort magi er meget nemmere at kende, fordi der er nogle helt klare tendenser. Det er der ikke altid på de hvide. Hvor mange gange bliver for eksempel Jesus Kristus nævnt som er værende Guds søn, som din frelser i en prædiken i den kirke, hvor du kommer? Prøv en gang at lægge mærke til næste gang, du kommer i kirken og lytter til en prædiken. Prøv en gang at tælle, hvor mange gange, at præsten eller den, som nu holder mødet, fortæller, at Jesus Kristus er Guds søn. Prøv en gang at tælle det. Prøv så en gang også at tælle, hvor mange gange, at der bliver sagt, at Jesus, han er den eneste, der kan tilgive synd og frelse dig. Prøv en gang at tælle, hvor mange skriftsteder, der bliver læst fra Bibelen om Jesus Kristus som Guds søn. Det antal, du kommer frem til, det viser med al ønskelig tydelighed, hvor om du har mødt en af dem, der dyrker hvid magi eller ikke. Her i Åbenbaringens bog, det 14. kapitel, der kan vi se, at der er tale om, at en engel sagde med høj røst, frygt Gud og giv ham æren, for timen er kommet, da han dømmer. Det er også en af de ting, hvor du kan kende hvid magi på. Det er, at man taler ikke om, at man skal frygte Gud, og man skal give ham æren. Man taler ikke om, at der kommer en time, en tid, hvor han dømmer, hvor der er dom over de mennesker, som lever her på jorden. Det taler man ikke om, hvis man går ind for hvid magi. Og derfor, så kan du også på den måde kende. Når der siges her, frygt Gud, så er frygt, så er det måske et ord, som vi er tilbøjelige til at misforstå, for det betyder ikke at frygte på den måde. Det betyder, at vi skal ikke forbande Gud, vi skal ikke sige nogle bandeord og nogle grimme ting om Gud. Vi skal tilbede ham, og så lægge mærke til, som har skabt himlen og jorden, havet og kilderne, og mennesker kunne vi også godt tilføje. Disse ting, de er nogle ting, som du kan prøve at lægge mærke til, om din menighed, om din præst, om dit trosamfund, hvordan det ser på det. Og så vil du med meget stor sikkerhed have et
meget godt billede af, om det er hvid magi, der dyrkes i din menighed, i dit trosamfund, eller om det er sand kristendom. Jeg kan ikke fortælle dig, om det er det ene eller det andet, men det kan Bibelen. Det er det eneste sted, hvor du kan få den sande viden om disse ting. Du kan mange steder læse om, at selve magien, den er meget stærk omdiskuteret. Psykiatere, de hævder, at det er et mental sygdom. Psykologer, de siger, at når mennesker giver sig af med magi, så er det bare en resultat af forkert opdragelse. Og her kan jeg ikke lade være med at tænke på, at for nogle år siden, der var det ret almindeligt, at mange skolebørn, de legede med ånden i glasset, og mange andre former for åndelige påvirkninger. Og den slags mennesker, de er overtroiske, og de har en fejlagtig opfattelse af livet. De liberale teologi i den moderne form vil simpelthen betragte det hele som traditioner og skikke og idéer, som er ganske uskadelige. Men magien er langt farligere, end de fleste er klar over. Nogle anser det som en gave fra Gud af at bruge det og nævne Guds navn sammen med, men Bibelen advarer kraftigt imod den form for brug, og fra de mennesker, som bruger det på den måde. Men andre, de ser det som naturens kræfter. Og sådan er der mange, mange forskellige måder at se på magi og forskellige andre lignende ting på. Hvorfor er begivenheder, der har med magi at gøre, så vanskelige at bedømme? Jamen, det er et godt spørgsmål. Men hvis vi vender tilbage til definitionen, så ser vi, at magien praktiseres ofte ved at bruge unaturlige, skjulte, hemmelige, ukendte, mystiske ting. På det fysiske plan er vi mennesker parat til at indrømme dette. Men videnskaben giver os rigelige beviser på mange af disse ting. Men når det kommer over vores fysiske plan, noget vi kan tage og føle på og røre ved, så er vi på gyngende grund, så kommer vi ofte ud på mosegrund og synker i. Derfor så benægtes det meget ofte, at disse mystiske, ukendte, okulte ting har noget med religion at gøre. Og den eneste måde, vi kan gennemskue det på, det er ved igen at tage vores Bibel. Jamen altså, jeg kan ikke nævne det gange nok og sige til dig, det er ikke mig, du skal tro på. Det er ikke din præst. Det kan være, du har en rigtig god præst. Det håber jeg, du har. Men det er ikke ham eller hende, du skal sætte din lid til. Du skal sætte din lid til Jesus Kristus, Guds søn. Det er heller ikke dit trosamfund. Du er måske medlem af et rigtig godt trosamfund. Du har måske tillid til ledelsen i dit trosamfund. Det er godt, det er fint. Men når det gælder din tro og de ting her, så er det Bibelen. Og Bibelen alene. 2. Johannes 1:7, for der er gået mange bedrager ud i verden. Ja, der er så mange af dem, så de er utallige. Og dem er der, og der ikke bekender Jesus Kristus, han er en bedrager, han er antikrist. Jamen, jeg sagde til dig før, prøv en gang at lægge mærke til, næste gang du kommer i kirken, hvor mange gange, at Jesus Kristus bliver nævnt som Guds søn, som din frelser, som ham, der kan tilgive synd. Kolossenserne 2:8. Se til, at ingen fanger dig med filosofi og tom bedrag. Jamen, det er jo det, jeg igen advarer dig imod. Pas på, for det er så snedigt, at enhver, der ikke har hele tiden sin bibel i hånden, kan let blive bedraget. Og her kan jeg ikke undlade at sige til dig, hav altid din bibel hos dig. Måske synes du, at din mobiltelefon, din pung eller dine nøgler er vigtige at have med.
Det er det også. Det kan vi slet ikke diskutere, for det er vigtigt. Men Bibelen, eller i hvert fald det nye testamente, er endnu vigtigere altid at have med sig. Og i dag kan du købe det nye testamente i en størrelse, der ikke fylder mere som en mobiltelefon. Ja, hvis du kontakter det danske bibelselskab, så kunne du endnu få en udgave af Bibelen. Hele Bibelen, ikke bare det nye testamente, men hele Bibelen, og lægge ind på din mobiltelefon. Og det er noget, som jeg for eksempel har gjort, men jeg kan alligevel ikke rigtig undvære min Bibel i papir, og derfor har jeg også det nye testamente i en lille udgave på størrelse med min mobiltelefon. Det har jeg altid med mig, uanset hvor jeg er, på arbejde, i butikker, hvor jeg handler, når jeg går tur, alle vegne. Jeg har min Bibel med mig. Jeg kan simpelthen ikke undvære den, for jeg vil altid have den således, at jeg kan ud fra Bibelen kontrollere, om jeg er ved at blive bedraget af tomt bedrag, eller af menneskers overleveringer, og på verdensmagter, og ikke på Kristus. Jesus Kristus er det dyrebareste, det største og det bedste for mig, og det håber også, han er for dig. 1. Korinther 3, 18 og 19. Der er ingen, der må bedrage sig selv. Hvis nogen af jer mener at være vis, jamen vi tror jo alle sammen, vi er så kloge og så dygtige. I denne verdens visdom må han blive en dårer for at kunne blive vis. For denne verdens visdom er dårskab for Gud. Ja, det leder ofte vildt. Det leder dig ofte ud på et forkert spor. Der står jo, han fanger de vise i deres snedighed, ja. Og sådan kunne jeg blive ved at nævne den ene ting efter den anden. De vise, de lader sig ofte spå, og ofte får de moralske hæmninger. Kristen opdragelse og tradition er sædvanligvis opbygget på en sådan måde, at der kommer, at Gud han sender en beskyttende mur omkring vores liv, selv om vi på et tidspunkt har levet borte fra Kristus. Beskæftigelsen med okkulte kræfter river disse mure ned, og mørke og grumset vand strømmer ind uhindret i vort liv. Det er således, at vi bliver prisgivet til de okkulte og de mystiske og de ukendte ting, som ikke har noget med Gud at gøre, og som trækker os væk fra Jesus Kristus, Guds søn. Okkulte ting optænder lidenskaber og tilbøjelighed til sygdom og forskellige andre ting. Den, som har begivet sig ind på det okkulte område og håber på den måde at få en anden vejleder, vejviser, kan være sikker på, at de også vil finde det. Det vil ofte blive i form af narkotika, perversitet, forskellige udskejelser, alkohol og andre lignende ting. Jeg vil nævne en lille beretning her om en ung pige fra et kristen hjem, der arbejdede på en stor fabrik. I hendes afdeling var der en kvinde, som spåede alle de personer på fabrikken, som ønskede at blive spået. Pigen, hun blev også tilbudt og blev spået. Men den kristne kvinde, pige, hun tøvede. Hun ønskede ikke at blive spået. Og hendes forældre havde advaret hende imod at blive spået. Og det vil jeg også advare dig imod. Hvis der er nogen, der vil spå dig, eller forudsige din fremtid, enten i stjernerne, eller i kortene, eller på andre måder, så hold dig væk fra disse personer. Men til sidst så blev pigen så nysgerrig, for en kvinde her, hun blev ved med den ene dag, og efter den anden, og sige til hende, at hun skulle prøve at blive spået, så kunne hun få mange interessante ting at vide om sit liv. Og til sidst så gik nysgerrigheden af med hende, og hun henvendte sig så til spåkvinden, og kortene det blev blandet og lagt på bordet. Men pludselig så sagde spåkvinden, dig kan jeg ikke spå.
for Herren har sat sit beskyttende hegn op omkring dig. Hvilket bliver underligt vidensbyr, og dette viser, hvor meget en kristen opdragelse og et kristen bibelstudie og bøn kan betyde, også for vores børn og for vores forældre og for venner og bekendte. Pigen kom fra et kristen hjem og var omgæret af sine pårørende, sin families bønner. Man oplever egentlig meget ofte, hvordan mennesker, der bliver bedt for, bliver beskyttet, når faren tror dem. Jeg skal gerne indrømme, at jeg som ung, for mange år siden efterhånden, også fik lyst til at blive spurgt. Så jeg gik til en spåkone. Jeg boede på det tidspunkt i København og arbejdede der, der var i en avis, jeg havde set, at der var en spåkone, og hende gik jeg så ned til og ønskede at blive spurgt, for jeg kunne da godt tænke mig at vide, hvordan det ville gå mig i min fremtid. Og hun fortalte også, det var i kort, hun spurgte mig, sådan nogle kort, som du kan se her, nogle tarotkort, og hun fortalte mig, at jeg ville komme til Canada, og jeg ville få arbejde på en stor farm, og jeg ville blive gift med datteren der på farmen, og jeg synes jo, det lød jo fantastisk godt det her. Jeg kunne godt tænke mig at komme til Canada, og jeg kunne også godt tænke mig at blive gift med en pige, der var rig og havde en arving til en stor farm. Så jeg synes, det lød rigtig godt det her. Og hun fortalte mig også flere andre ting om, hvordan det skulle gå mig i mit liv. Så da jeg havde betalt hende, og jeg skulle til at gå, så sagde jeg så til hende, nu her på søndag, der skal der være en landskamp mellem Danmark og Sverige i Idrætsparken her i København. Hvordan vil det gå der? Så siger hun så til mig, hvorfor vil du vide det? Så sagde jeg, det vil jeg, fordi så kan jeg vide, om det er sandhed, det du har fortalt mig om mit liv, eller om det bare er noget, at du siger, fordi det lyder godt for mig. Og så jager hun mig ud. Hun kunne ikke få mig ud af sit hus hurtigt nok. Måske har du haft en lignende oplevelse, jeg ved det ikke, men hold dig væk fra disse spåkoner og spåkort. Nu vil jeg godt så lige nu, når jeg er ved det, nævne en anden ting. Det er, at djævlen han er en snedig person. Der er ingenting, der kan være et større bedrag, som at få millioner, nej, ikke millioner, men milliarder af mennesker overalt på hele jordkloden til at følge spåkoner, meditation, yoga, mystiske ting, det ukendte og alt, hvad der kommer ind i den gruppe der. Milliarder af mennesker verden over, hvor er en meget, meget stor procentdel, tilhører et eller andet trosamfund, de mediterer de hinduistiske form for meditation. Den kristne form kaldes ikke meditation, der kaldes det bøn og bibelstudie. Hvis du hører nogen, der taler om meditation, så kan du være 100% sikker på, at det de taler om, det er den hinduistiske form for meditation, hvor man tilbyder, selvom man ikke selv er klar over det, en af de hinduistiske guder. Det er djævlen og det nye Babylon, der ønsker, at det skal være sådan. Og nu er det jo det desværre sådan, at djævlen, han har også fået de fleste kristne til at tro på, at meditation og yoga ikke har noget som helst med kristendom eller i det hele taget religion at gøre. Hinduistisk præget meditation er i dag så accepteret, at du kan næsten ikke komme nogen steder, uden at du kan finde det. Det finder du både i menigheder, i kirker, i kristne kirker, inden for muslimske kirker og trosamfund, inden for katolske og også inden for alle de kristne. Det er millioner af mennesker, der hver eneste dag
på denne måde blive ledt længere og længere bort fra Gud. Det, som jeg også gerne vil sige til dig her, det er, at de fleste de tilbeder en ukendt Gud. Det er således, at der er rigtig, rigtig mange, som tror, at de tilbeder Gud i himlen, men i virkeligheden, så er det ikke Gud, ikke Jesus, de tilbeder. Igen, så vil jeg komme tilbage og sige, det er fordi den hvide magi, som du ikke rigtig har kendskab til, er kommet ind også i din menighed. Og jeg siger igen til dig, prøv en gang at lægge mærke til, hvor mange gange, at den, der holder mødet, fortæller, at Jesus Kristus, Guds søn, han døde på korset for din skyld. Prøv en gang at lægge mærke til, hvor mange gange han gør det, eller hun. Prøv en gang at lægge mærke til, hvor mange gange, at der bliver talt om Jesus Kristus som din frelser, som ham, der kan tilgive synd. Prøv en gang at lægge mærke til det i den menighed, hvor du kommer. Jeg vil ikke, og jeg gør det aldrig, jeg har ikke gjort det, altså vidt jeg ved i hvert fald, i de mange, mange år, jeg har arbejdet som evangelist, og heller ikke her på internettet, på Bibelskolen eller Sandhedens Stemme. Jeg har aldrig opfordret nogen til at gå ud fra en menighed og tilslutte sig en anden, og det vil jeg heller ikke opfordre dig til, men jeg vil opfordre dig til at tage din Bibel og lægge mærke til, om det, der bliver sagt i din trosamfund, i din menighed, af din præst, om det er i overensstemmelse med Bibelen. Prøv en gang at lægge mærke til, hvad Paulus han her siger. De kendte Gud, det siger du måske også, du gør. Men alligevel ærede og takker de ham ikke som Gud, men deres tanker endte i tomløshed, og det blev formørket i deres uforstandige hjerter. De hævdede at være vise, men de var tåber. De skiftede den uforgængelige Guds herlighed ud med billeder og skikkelser af forgængelige mennesker. Og så står der her, fugle, firebenede dyr og kryb. Det er symboler på meditation og yoga og de okulte ting, der tales om her, som fugle, firebenede dyr og kryb. Derfor prisgav Gud dem i deres hjertes begær og urenhed, så de indbyrdes vanærede deres lemmer. Og hvordan gjorde de så det? Det gør man på utrolig mange måder, for eksempel ved at leve et forkert liv, eller og de udskiftede Guds sandhed med løgn. De dyrkede og tjente skabningen i stedet for skaberen. Og derfor prisgav Gud dem til at vanærende lidenskaber. Deres kvinder udskiftede den naturlige omgang med den naturstridige, altså de blev lesbiske, og mændene opgav også den naturlige omgang med kvinden, og optændtes af begær efter hinanden, og mens levede skamløst med mænd. På en gang at se, det er ikke mine ord, på en gang at se her, de levede skamløst med mænd, og pådrog sig derved den straffen for deres vildfarelse. Det er ikke mine ord, det er Guds ord, og det er det, du skal holde dig til. Det er Guds ord. Prøv en gang at se, hvor mange menigheder, at lesbiske og bøsser er faktisk en bestanddel af menigheden. Fordi de ikke regnede det for noget værd at kende Gud. Det er derfor, det bliver prisgivet til disse ting. De forkaster den tankegang, det gør, at de skal holde sig til Herren. De ser alene på den hinduistiske form for meditation, på et eller andet mantra, som de gentager så mange gange under deres yogaøvelser eller deres meditation til de hinduistiske guder, selvom de ikke er klar over, at det er en hinduistisk gud, de tilbyder. Så er det det, der gør, at de efterhånden ikke regner det for noget værd at kende Gud. Nu ved jeg godt, at du ser her og siger til dig selv, og siger, jamen det er da noget sludder, at ham Hansen sætter og siger her, fordi jeg tror på Gud, og jeg holder mig til Gud. Okay,
Lad mig så spørge dig en ting. Hvor lang tid er det siden, du har taget din bibel frem og studeret et emne ud fra Bibelen? Sammenlignet skriftet med skriftet. Hvor lang tid er det siden? Jeg tror, det fortæller en hel del om, hvor meget at Gud, Jesus, betyder for dig. Prøv en gang at lægge mærke til, hvor mange, hvad med dig selv, til at have sin bibel med i kirke, og følge med i Bibelen for at se, om det, der bliver sagt, om det, der bliver talt om, om det er i overensstemmelse med Bibelen. Det er fuldstændig rigtigt, at man burde kunne tro på det, at der bliver sagt af præsten, men det er ikke altid, man kan. Jøderne i Berøre, hørte på Paulus, når han talte. Jeg tror på, at Paulus han var en oprigtig Guds person, og at han fortalte dem om de sandheder, at der står i Bibelen. Men alligevel, så var jøderne i Berøre, de gik hjem og studerede ud fra Bibelen, om det Paulus han havde sagt, om det nu også var rigtigt. Om det nu også var i overensstemmelse med Guds ord. Og det skal du også gøre. Der er også mange, der ser på hånden. Det er en evne, som der er nogle mennesker, der påstår, de har. Det er at kunne læse menneskers skæbne i håndens linjer. Jeg vil hverken beskæftige mig med det her med at læse i håndens linje, eller grafologi, altså skriften, håndskriften, eller på andre måder. Men jeg ved, at det bliver brugt rigtig mange steder. Der er nogle lande, Holland, Belgien, hvor at du har vanskeligt ved at få et arbejde, uden at man lægger en stjerne for dig, eller går til astrologien for at se, og uden at man at du skal vise din hånds linjer. I praktisk spor i hånden kan spores helt tilbage fra det gamle Rom. Astrologi blev også brugt lang tid før den tid. For uden de hovedlinjer og så videre, der findes på hånd i håndens linjer, jamen så kan du finde Merkurbjerget, Apollobjerget, Saturnbjerget, Jupiterbjerget osv. Under tommelfingeren finder du Venusbjerget, under lillefingeren finder du Marsbjerget og Månebjerget. Jamen altså, det findes det hele, og det er så det, at der er nogen, der får andre til at tro på, og de tjener rigtig mange penge på det. Jeg ved ikke, hvordan du har det med de ting. Spådomskunst har udviklet en modstand, en indre art af forsvar mod alt, der har med Gud og Guds ånd at gøre. Alle de, der har med spådom på en eller anden måde, uanset om det er den ene eller den anden form, de udvikler automatisk en modstand imod alt, hvad der har med Gud og Guds ånd at gøre. Når et menneske har givet sig af med spådom og spådomsånd, så ønsker det ikke længere at komme til at kende Jesus. Og så tager det afstand fra Jesus og alt, hvad Jesus har med at gøre. Jeg vil gerne, at du i den forbindelse går til din bibel igen. Det er i Åbenbaringsbog, det tredje kapitel. Prøv en gang at læse det om, hvad der står om menigheden i Laodikea. De siger om sig selv, at de rige, de har vundet rigdom, at de kender Guds ord, og at de ved, hvad de tror på. Hvad siger Jesus om dem? Prøv en gang at læse det i din egen bibel. Der står, at han kender dem ikke. Han ved ikke, at de siger, han siger til dem, at de er fattige. Og prøv en gang at læse videre, hvad der står videre under der i det tredje kapitel under Laodikea-menigheden, så har de sat Jesus uden for døren. De ønsker ham ikke ind i deres menighed. Hvorfor ikke? Det er fordi, det er den hvide magi, der har taget over. Det er djævlen, der styrer det hele. Kan jeg fortælle dig her, at der findes rigtig, rigtig mange former for mystik og spådomskunst og lignende.
og de drager mere og mere væk fra Jesus. Der er spådomskone, der spørger den, de er ved at spå. Så føler den, der bliver spurgt, at de bliver behersket af en fremmed magt. Den åndsmagt, der tager dem i besigelse, tvinger dem til at sige nogle ting, som de ikke på forhånd havde tænkt sig at fortælle. Og de får en fornemmelse af, at de er blevet besat af en ond ånd. Der findes okulte bøger i massevis. Der er flere okulte bøger end kristne bøger. Tænk dig engang. Hvis du skulle prøve at skrive en bog, til der vil blive en bestseller, så må du ikke skrive en kristen bog. Så skal du skrive en bog om det okulte, om det mystiske, om meditation, og om spådomskunst og den slags. Det vil blive en bestseller. Der findes okulte lærebøger i spejlmagi og spejlskudning. Spejlmagi kan ved hjælp af trolddomsspejler praktisere fjernhelbredelser og forfølgelsesmagi. Og her har vi jo den snehvide, en beretning, som de fleste kender. Hun har vi jo en dronning, der kiggede i spejlet for at kunne se, hvem der var den smukkeste her i landet. Og det var jo så Snehvide. Og der var spejlmagi. Den blev anvendt allerede på den gang, på den tid. Og den blev anvendt den dag i dag. Der er mange forskellige andre, som har benyttet den samme kraft. Den kamp, vi skal kæmpe, siger Paulus i det, i Efeserne 6. kapitel, det er ikke en kamp imod blod, kød og blod, men imod magter og myndigheder i verdens, mod verdens hersker i dette mørke, mod ondskabens åndemagter i himmelrummet. Der er mange, der skal blive lutret og renset og prøvet. De ugudelige handler ugudelige, og de forstår ingenting, men de indsigtsfulde forstår det. Og her i 1. Korinterne 2. kapitel, vers 14, et sjæleligt menneske, det er et værsligt menneske. Et menneske, du ved, at Jesus han henviste til, at der var, man skulle ikke leve af brød alene, men også af Guds ord. Et sjæleligt menneske lever af brød alene, og tager ikke imod det, der kommer fra Guds ånd. Hvad med dig? Hvad lever du af? Lever du af Guds ord? Eller lever du udelukkende af brød og kød og forskellige andre lignende ting? De tager ikke imod Guds ord, de lever af ånden, Guds ånd, fordi altså, de sjælelige mennesker, de værstlige mennesker, der er Guds ting, det der står i Guds ord, der er det en dårskab for sådanne mennesker, og de kan ikke fatte det, de er ikke klar over, hvad det er, de har med at gøre. Jeg vil godt læse et par vers mere for dig, her fra Ordsprogene 28:5. Onde mennesker forstår ikke, hvad der er rigtigt, men de forstår Herren, og de der søger Herren, de forstår alt. De onde mennesker forstår ikke, hvad der er rigtigt, men de, der søger Herren, forstår alt. Og i Amos 3. kapitel vers 7, Herren gør ikke noget, før han har åbenbart sine planer for sine tjenere, for dem, der ønsker at følge ham. Nu vil jeg godt her til slut sige, at nogle ting om de skjulte og de uskjulte ting, det er de ting, som djævlen, den snedige slange og det nye Babylon arbejder med hele tiden. Der er rigtig mange ting, som er skjult, og det er de ting, som djævlen han hele tiden arbejder med. Det er de skjulte. Det nye Babylon har kæmpestor succes med disse ting. Herren han gør ikke noget,
før han har åbenbart det. Og det er det, som jeg gerne vil komme frem for til dig med. Hvis du for eksempel tager en terning, og så kan du se, at hvad farve den har. Du kan se, at den har forskellige antal prikker fra 1 til 6 på hver sin side. Det er ikke skjult. Det kan du se på forhånd. Og det er ikke noget hemmeligt i det. Men det er jo ikke den måde, man bruger en terning på. Den måde, man bruger en terning på, det er ved at kaste den. Eller slå med den, som man også kalder det. Og i det øjeblik, du kaster den, eller slår med den, så kommer det skjulte, det ukendte frem. Og det er jo det, man bruger en terning til hele tiden. Det er for at få noget skjult, få noget ukendt frem. Du aner ikke på forhånd, hvor mange øjne, der vil vise, være opad, når du har kastet terningen. Der findes mange, mange bøger om dette, om hvordan man skal kaste en terning for at få det antal øjne frem, som man gerne vil have. Men det er alt sammen det skjulte, det hemmelige, det mystiske. Du kan foretage en lang række beregninger og forsøg, men det er umuligt for dig at finde ud af, hvor mange gange, for eksempel hvis du slår 10 gange, kaster terningen 10 gange, så er det umuligt på forhånd at fortælle, hvor mange gange, at de 5 øjne vil med opad, og hvor mange gange, at for eksempel kun 1 øje vil være opad. Det er umuligt at fortælle på forhånd. Det er de mystiske, de hemmelige ting. Du har så stor en fejlmargen i dine beregninger, at det faktisk er urealistisk at bruge det til noget som helst. Men det er det, djævlen, det er det nye Babylon, det er det, det okulte, det ukendte, meditation, yoga og mange, mange andre lignende ting arbejder med. Det er det ukendte, det mystiske, det du ikke kan se på forhånd. Du kan også tage et spil kort. Et spil kort består af 52 kort, 13 kort i hver serie, hjerte, rydder, spar og klør. Og her er det nøjagtigt det samme som med terningen. De ting, at du kan se, at det er de forskellige farver, sort og rød, er det meget normalt, og at der er spar, rydder og klør, det kan du også se. Du kan også se de forskellige kort, hvad der er på dem, og så videre. Det kan du også se. Det er ikke hemmeligt. Men det er jo ikke den måde, man bruger kortene på. Den måde, man bruger kortene på, det er ved at blande dem, og så dele dem ud. Og så er det faktisk umuligt at vide, hvad det kommer frem. Kortene er mere mystiske end terninger, fordi der er mange flere muligheder. Men alligevel, så har kortene været brugt utrolig mange gange, også i spådomskunst, fordi det er det hemmelige, det mystiske, der skal komme frem. Man kan bruge mange timer, dage, uger, måneder på at finde ud af, hvordan man skal blande kortene, og hvordan man skal dele dem ud, for at få det frem, man ønsker. Du kan skrive en hel bog om det, og det er der allerede skrevet mange bøger om det, men alt sammen er det mystiske. Og det er det hemmelige, at man vil frem til. Det er den måde, man bruger kortene på, at man ikke kender, hvad den anden har, eller hvad den anden har fået. Og det er ligesom med terningen. Du ved ikke, hvad den er inde på. Du ved ikke selv, hvilke kort du får, når du deler kortene rundt. Modsat er det med puslespil. Her kender du brikkerne på forhånd. Her kan du se, hvad du har at dele af et billede. Og når du lægger dem rigtigt sammen, så får du det billede, som du ønsker. Du kan bruge også et skakspil. Et skakspil her kan du se alle 64 felter på samme tid. Du kan se brikkerne både på dine egne og modstanderens. De træk, modstanderen gør, dem kan du se med det samme, når de bliver trukket. Og på den måde, så kan man sige, jamen, der er ikke noget hemmeligt og noget skjult her, sådan som det er med terninger og kort. For her kan du se,
hvad der foregår. Her kan du se, hvad der sker. Nu er det ikke fordi, jeg vil opfordre dig til at begynde at spille skak, hvis ikke du gør det i forvejen. Men jeg vil bare gøre opmærksom på, at terning og kortspil er der rigtig, rigtig mange mennesker, der spiller. Men det, de i virkeligheden gør, det er, at de arbejder med det ukendte. Med det, som de ikke har noget kendskab til. Det kan godt være, at du har meget god kendskab til kortspil af forskellige art. Det kan også være, at du er med i nogle turneringer og nogle forskellige andre steder, hvor der er rigtig mange penge på spil i kortspil. Det er der jo meget ofte. Du kan endda se, der er udsendelser om det fjernsyn, hvor du kan følge med i pokerspil og andre spil. Det er alt sammen det ukendte. Og når der kommer penge med i spillet, så bliver det endnu mere interessant for endnu flere mennesker. Det er meget sjældent, du ser, at der er nogen, der spiller skak i fjernsynet. Og hvorfor? Fordi det er det åbne. Her kan du se modstanderens træk. Her kan du se, hvad modstanderen har. Her kan du der er ikke noget skjult. Det er åben for dig. Kongen spurgte Daniel, det er her i Daniel kapitel 2, vers 26. Er du i stand til at gengive det her drømmesyn, jeg har haft? Er du i stand til at fortælle mig, når jeg bruger et bestemt manta, hvad der så sker? Er du i stand til at fortælle mig, når jeg mediterer og påkalder en bestemt hinduistisk guds navn, hvad der så sker? Er du i stand til at fortælle mig, når jeg laver en stjerne af kortene? Når jeg blander kortene og laver en stjerne eller spor i kortene, hvad der så sker? Når du ser i din krystalkugle, er du så i stand til at fortælle, hvad der sker? Eller når du bruger meditation, er du så i stand til at fortælle, hvad der vil ske med dig? Eller når du bruger forskellige mystiske eller ukendte ting. Daniel han svarede kongen, det er en hemmelighed, som hverken vismænd, besværger, mirakelmager, himmelgranskere kan fortælle Gud, eller fortælle kongen. Det er ikke noget, at der er nogen mennesker, der kan fortælle. Men der er en Gud i himlen, ham der åbner alle ting for dig, uden nogen form for hemmelighed. Kan du ikke huske, vi læste et vers her i Amos. Gud Herren gør ikke noget, uden han har åbenbart sine planer for sine tjenere. Det er fordi, at han har ingen hemmeligheder for hverken dig eller nogen andre, hvis du er et oprigtigt kristen menneske. Daniel han sagde videre til kongen Nebukadnesar, men der er en Gud i himlen, som kan åbenbare hemmeligheder, og han har meddelt kong Nebukadnesar det, som skal ske ved dagenes ende. Ja, han har fortalt Nebukadnesar, hvad der skal ske. Og så kan du jo så læse hele kapitel 2 i Daniels bog, og der kan du så se, hvad det var, der skal ske ved dagenes ende. Jeg har nævnt det mange gange, men jeg vil gerne sige det en gang mere. Brug din Bibel. Brug din Bibel. Brug din Bibel. Tag din Bibel og se, om de ting, du har med at gøre, om den tro, du har, er i overensstemmelse med Bibelen. Johannes det 16. kapitel. Når han kommer, sandhedens ånd, altså Helligånden, så skal han vejlede dig til hele sandheden. Det er ikke bare lidt af sandheden, men til hele sandheden. For han skal ikke tale af sig selv, han skal, men alt hvad han hører fra Gud og fra Jesus, det kommer han med og forkynder det for dig og for andre og for mig. Han skal herliggøre mig, Jesus Kristus, for han skal tage af mit og forkynde det for jer. Og det er også det, jeg vil sige til dig. Brug din Bibel, undersøg og bed Herren om at sende Helligånden, og det vil han hellere end gerne gøre, således at du kan være klar over, om det, der bliver sagt, om det, der
bliver vist, om det har noget med Guds ord at gøre. Hvis det har det, hold fast ved det. Hvis ikke det har, så forkast det.